Tutorial! Så. Der er en, der spurgte dem om, hvordan man får konsol frem i CSGO. Det vil jeg så vise nu, og så nogle andre ting. Først går du ind i spilindstillinger. Så har du slået konsol til. Der så trykker du på ja. Nej, du skal ikke have det med det der, du skal have det med det der. Så skal du, altså for at sigte ikke bevæger sig, sådan bliver stort og lille, så skal du have den på Classic statistik. Og sigtekunstfarve, grøn, det er den i midten, den har jeg ikke på. Så er der holdtaget, jeg vil gerne have, at jeg tager John derude. Den der hedder Duo Win Army, hedder den. Men man kan bare kun sætte der Duo Win. Ja. Det vil jeg gerne have, at jeg tager. Men for at jeg skal åbne konsol, skal en tastaturmus. Så er den hele vejen hernede. Bum. Slå konsol til og fra. Det er den ved siden af et-tallet, jeg sætter den til. Det er ikke skråstreg. Hvis der har været skråstreg, så er den sødt. Så er den herude. Men... ja, nu kommer jeg til at lave en fejl her. Skyd. Sådan der. Det var det. Så siger vi farvel.